Hej, Valpe. Nå, Vivi. Hej. Så er vi ude og hygge med valpene, hva'? Ja, det er vi. Åh, det kan de godt lide. Og Abby. Og Abby sidder så fint herovre ved Rebecca. Ja, I er blevet meget gode til at sit. Det er godt, at du er blevet så dygtig. Hej. Oh, der var kameraet. Kan du sige det igen? Dygtig. Det var flot. Du er god hund. Sådan, det var godt, ja. Og Pax sidder også så flot. Det gør han godt nok. Så kom Abby lige vil være med at hygge. Åh, så fine. Og Bertram, han er godt i gang med en gren derovre. Så. Min søsne gerne lige lege. Så er det tovstrækningskamp. Åh, det var godt. Ja, kom så, kom så. Åh, det var godt. I, hvor du kan. Det var godt, Pax. Ja, kom så, Bertram. Åh. Godt, du flytter fingeren, Levi. Men de er lige i slåshumør lige nu, ikke? Så nu vil de rigtig gerne hapse hinanden. Men du kan jo lige prøve at samle en op, mens de vil, Levi. Og se, hvordan det går med at være stille på at rejse dig op og lige tage parmen. Ja, sådan. Ah, hvor er du blevet dygtig. Oh. Det er også, fordi jeg forstyrrer dig. Så. Super flot. Rigtig godt. Vil du prøve at tage... Er det Pax, der sidder der? De ligner sådan hinanden, de to, men... Jo, det er Pax. Ja, du kan også være helt rolig. I blev så dygtige. Det er I. Det var flot. Ja. Ja, hun sidder så fint lige der. Godt, Levi. Og Abby, hun er også bare blevet så dygtig til at ligge rolig. Ja, du er dygtig pige. Skal vi se, om de vil komme, når vi kalder? Åh, hvor du sidder flot, Pax. Eller var det Abby? Ja, det er vist Abby. Nej, det var Abby, der kom og sad så fint. Og drengene går så flot med Levi. Ja, det er lidt spændende med de andre hunde. Det er også sjovt at lege med. Hej far. Får han lige en mys. Ja. Det er godt. Kom, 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 kom. Åh, det var godt. I var I dygtige. Sådan. Dygtige. Åh, I sidder fint. Åh, I sidder fint. Kom du også sidder? Det var flot. Åh, I sidder fint. Åh, det var godt. Flot. Ja, det var flot. I så fint, det var godt. Ja, så skal man ned igen. Nu er der ikke, der er nogle små blød, der kan bruge. Sådan. Dygtig. Dygtig, det var godt. I var I gode til at sit. Det var flot. Det er lækre guffer. Så skal der bækker. Ja, så.
Og er det lige blevet tid til et lille kig ned i hvalpekogen? Og sover I lige? Jeg kan se, det ligger og drømmer. Ja. Ja, det er så fint. Man skal nemlig lige ryste lidt, når man sover og drømmer, så er der god gang i fordøjelsen, så det er fint. Ja. Ja, ja, så fine. Men det er jo det her, de laver det meste af dagen. Ikke også? I sover og sover og sover. Så nogle gange, så vågner I op og skal have lidt at spise. Og som noget nyt kan I se, at I vil have åbne øjnene, ikke også? Så I kan se, når de har været helt lukkede øjnene her i starten. Nu begynder I at kunne se verden lidt. Ja. Vågner du lidt af det snak? Vågner du lidt af alt det snak? Ja, nu kommer jeg lige om lidt. Og giver jeg noget mad. Ja. Så, nu må jeg lige op og kigge til jer. Ja, så er der gang i jer. Ja. Ja, så fint I er. Ja, det kan man rigtig se. Du er sød. Du er så en god mor, Rosa. Ja. Ja, det er du. Ja, så kan man se, I vandrer lidt rundt, ikke? Ja. Ja, nogle søde små tumlinge. Ja, I godt nok. Ja, kan man lige have en tom mælk? Det ville jo være dejligt. Ja, det ville jo være dejligt. Ja, I er så fine. Simpelthen så fint. Det er så hyggeligt, at man lige får åbne øjnene, ikke også? Ja. Så man kan få øje på verden omkring sig. Begynder at få øje på hinanden. Men vi skal meget tæt på, for de ser os. Ja. Næste uge, så begynder I at kunne se os på afstand. Ja, men I er fine. I er så fine. Og mor er så fin. Og mor er så fin. Ja, så ligger du lige her og hygger. Ja. Gælder lige om at udnytte øjeblikket da. Ja, det er det lige. Det er det lige. Ej, I er bare så dejlige. I er bare så dejlige. Ja, jeg skal nok af dig også. Ja, det er godt. Det er godt. Ja, I skal nok blive nogle kæle på dig alle sammen, ligesom mor. Far. Ja, I har så nogle rare forældre. I har altså en god mor og far. Ja. Jeg tjekker, om der er lidt mælk. Ja. Ja, det var godt.
Ja, du er så fin. Du er så fin, ja. Åh, I vil være trætte. I vil være trætte, hva'? Ja. Ja. Jeg tror, vi siger tak for denne gang. Ja, tak fordi I kiggede med. Ja. Og have det godt, til vi ses igen. Hi.